Jeg så sgu ikke lige busken. Kom nu for helvede i gang! Ses! Ah shit, det er chefen. Ja, chef. Du skal bare stå på slaget. På slaget, kammerat. Ja, jeg er på vej. Jeg har tænkt på, om jeg ikke kunne starte til tennis. Til tennis? Ha! Tennis. Er du blevet bøsse, eller hvad? Du har da aldrig gået til noget før. Nej, men det kunne bare være sjovt at gå til tennis. Haha. Tennis. Så har man sgu hørt det med. Det er fandme kun for bøsser. Skal du rigtig cykle ud til Skods hoved og spille tennis med de rige? Nej. Det er bare den klub, der var ved Kløvermarken. Hvad er det, du griner af? Tennis. Ej. Hey, hvad så? Det var mig, der kørte ind i busken i går. Nå ja, det er dig med busken. Jeg har tænkt mig at starte til tennis. Jeg skal bare lige først ind og melde mig ind. Det bliver svært. Der er ikke rigtig nogen ledige tennisbaner. Sådan er det i alle tennisklubber. Det er kun fordi min far han er gammel medlem, at vi har plads. Nå, okay. Du kan bare komme ind og spille, min far er forsinket. Nu? Du kan bare låne en af mine catcher. Fedt. Det er jeg sgu vist ikke så god til det her. Nej. Du skal ikke have så strækt arm. Prøv at bøje den lidt. Jeg tror også, at jeg må til at komme afsted. Tak for kampen. Det er den dumme lortechef igen. Hej, chef. Hvorfor fanden er du ikke mødt op? Ja, jeg er på vej. Kom lige om lidt. Det mindste du gør er at ringe og sige, at du er forsinket. Det er mangel på respekt. Så kan du fandme også bare finde en anden. Skal du på arbejde i dag? Nej, ikke i dag. Skal du til bøsse-tennis, eller hvad?
Så fra Cruyff.